Vi har om 8. hovedgruppe. Helium, neon, argon, krypton, xenon. De sidste to er radioaktive. Og disse grundstoffer kaldet ædelgasser. Der er 8 elektroner i yderste skal på alle grundstoffer, undtagen helium. Der er 2. Ja, og ædelgasserne indgår sjældent i kemiske reaktioner, og det er primært xenon, der indgår i de kemiske reaktioner, når der endelig er et af grundstofferne, der indgår i en. Og vi har så fundet 2 xenon reaktioner, hvor den første, det var xenon hexafluoroplatinat, som var den første ædelgas reaktion, som blev fundet. Og den den har formlen XePtF6. Og hvis man skal tage et reaktionsskema for den, er det et xenonatom, som er en gas, og så et platinatom, som er et fast stof, og så 3 difluor, som er en gas også, og det bliver så til xenon hexafluoroplatinat, som har formen XePtF6, og det er også et fast stof. Og så har vi også xenon hexafluorid, som man kan se med xenon som i gasform, og 3 difluor, også i gasform, som når de reagerer bliver til xenon hexafluorid, som hedder XeF6, og det er i fast form. Man kan også bruge nogle af disse stoffer i praktisk anvendelse. For eksempel har man brugt helium meget, især i gamle dage, til luftskibe, da helium er lettere end vores luft, så hvilket får luftskibene til at flyve opad, eller stige opad. Og så bruger man neon til neonrør, som lyser rødt almindeligt, men man kan også tilsætte andre stoffer, så det lyser andre farver. Og så bruger man argon inden for lægekundskaben til forskellige ting. Og så bruger man krypton til nogle typer blitz ved fotografering, da det lyser meget hvidt.